Find tallet er et nyt matematikspil for Gonge. Det minder om det gamle Hvem er hvem, hvor det er ansigter, man skal gætte. Her skal man gætte et tal, som spiller A trækker for talkortsbunken. Det må selvfølgelig ikke vises til spiller B. I det her tilfælde er det 3, og det 3-tal sætter man om i holderen bagved. Spiller B kan nu hurtigst på færrest mulige spørgsmål gætte tallet, som spiller A har trukket. Jeg trækker et spørgsmålskort, der siger, er dit tal mindre eller lig med 25. Så sidder min modstander over på den anden side og skal beslutte, om hans tal 3 er mindre eller lig med 25. Og det er mindre eller lig med. Det vil sige, så kan vi flippe de tal ned, som ikke er aktuelle mere. Og da det var lig med, skal 25 stadigvæk bestå. Jeg trækker et nyt kort. Er dit tal et lige tal? Og spiller A siger nej, det er ikke et lige tal. Det vil sige, nu kan jeg så flippe de lige tal ned. Trækker et nyt kort. Er dit tal i tredje række? Og jeg spørger så oven, om tallet er i tredje række. Og det er det ikke, i og med det jo er 3. Så kan jeg flippe de der 3 og tilbage. Nyt spørgsmål. Er dit tal mindre end? Og jeg vælger at sige, at dit tal mindre end 9. Det er stadigvæk er samme tal 3. Ja, det er mindre. Det vil sige, at jeg kan flippe dit tal ned, der er større end 9. Jeg trækker et nyt spørgsmålskort, og det gør det, for det var 3. Så det vil sige, at jeg kan flippe 1, 5 og 7. Nu har vi 2 tal tilbage. Det er så altid tilladt for spiller B her at gætte på et tal, men hvis man gætter forkert, er spillet tabt. Jeg vælger at trække et kort mere i stedet for at gætte. Det her er så, er dit tal i en given række, og jeg siger, er dit tal i tredje række. Det bliver spiller A jo nødt til at sige ja til, så jeg flipper 9 ned og gætter på 3. Og det var det, vi havde fra starten af.